Jeg har lavet hjemmebiograf i dag, så det er bare det, jeg tænker, at I skal have. Så nu har vi fået en gæst, vi skulle have på besøg på nu. Så nu tænker vi skal finde vores outfits og disse sko, vi skal have på. Så ja, vi finder det, og så er vi klar. Så nu går vi på værelset. Så nu går jeg lige op og finder mit tøj. Så ja. Så nu har jeg fundet mit outfit. Så jeg viser jer lige mit outfit. Så jeg har fundet et par sandaler, mega hygge. Sandaler. Der. Så har jeg fundet de her bukser. Og den her trøje, så en t-shirt ind med. Så transition. 3, 2, 1. Så nu har jeg fået skiftet til mega røghygge. Så ja, nu går jeg lige at gå op og hente pigerne. Og så tænker jeg lige, at vi kan gøre det. Så ja. Så Freja og hendes ven har samme tøj på, så de har det der tøj på. Ja. Så ja. Skal vi gå og se på landblokkerne, piger? Ja, okay. Vi har brugt over 2 timer på at sætte det op. Ja. Og så var der nogen, som der ødelagde det. Ikke igen. Med ting. Og det er okay. Vi leger bare lidt med det. Okay, så kan du lige vise, hvad der er, hedder din rules, barnsted, og hvad det er? Så det er det her, vi har, fordi ellers kommer det til at tage frem. Så ja. Vi gør det bare bagefter. Så ja, vi leger lige lidt med det her i halvandet tid før, og så går vi og til næste tid. Så kan vi have noget. Så nu kan vi have noget. Jeg ser jo med det her rundt. Så ja. Så skal det have popcorn. Jeg skal lige se, hvad side det skal være op. Nej. Så ja, jeg tror, det er den der side, der skal være. Den skal have 5 minutter.